Hej, mit navn er Mads, og jeg er 19 år gammel. Jeg kan rigtig godt lide at nørde med ting, så derfor passer værktøjsmandsuddannelsen perfekt til mig. Uddannelsen tager 4,5 år, og jeg er i gang med mit andet år, så derfor er jeg snart halvvejs. Hej, jeg hedder Christoffer. Jeg er 21 år gammel og fra Skive. Jeg er i gang som EUX værktøjsmager. Jeg skal til svendeprøve lige om lidt, så jeg er ved at være i mål med min uddannelse. Jeg hedder Anders og er 19 år gammel og kommer fra en lille by, der hedder Søby, som ligger lige mellem Skive og Viborg. I min fritid der spiller jeg en del håndbold og er cirka 1,5 år inde i min uddannelse som værktøjsmager. Jamen, jeg gik i en 10. klasse på en efterskole, og jeg vidste ikke, at det var Grundfos eller en erhvervsuddannelse, jeg er helt præcis ved for halvdelen i året, hvor jeg prøvede med brobygning, og så blev jeg hævet herud til et åbent aften af min far, og det endte så med, det var her, jeg skulle være. Efter folkeskolen der havde jeg et år på efterskole, hvor vi fik stillet til opgave at undersøge nogle virksomheder i forhold til, hvad vi ligesom ville efter vores 10. klasse. Og her var jeg jo på virksomhedsbesøg angående det at være værktøjsmager, hvor jeg var ude 2 dage i en virksomhed og fik lov til at ligesom være med i dagligdagen og ja, ligesom være med i humoren og stille alle medarbejderne nogle spørgsmål, som de svarede super fint på, og som egentlig lidt gjorde, at jeg vidste, at det næste grundforløb, der startede efter jeg var færdig på efterskole, der skulle jeg egentlig bare i gang. Min far er værktøjsmager, og igennem hele min barndom har jeg været med ham i værkstedet ude på hans arbejde. Og det har været med til at skabe en stor interesse for værktøjsmager, og den er vokset lige siden jeg startede på Grundfos. Det er fedt, fordi du får lov til at nørde og lære med tingene. Altså, jeg har 3 diagnoser, og det er virkelig svært for mig, fordi jeg er ikke blevet den bedste skole. Og det kan være alt fra, at jeg ikke lige ved, om jeg er helt sikker på, at den her del her, den er skarp nok til, at jeg er usikker på, hvordan den her skal samles igen. Og der er de rigtig gode til at komme og hjælpe, eller spørge, om jeg har brug for hjælp med noget. Og det er jeg så glad for. Det, der er fedt ved at være lærling på Grundfos, det er, at man bliver taget i hånden fra starten af. Vi starter i lærlingafdelingen, og så når vi kommer ud i vores egen afdeling, så bliver vi taget i hånden af en Svend, der ligesom hjælper os med at påtage de rigtige opgaver til det niveau, vi ligesom er på. Vores erfaringer de bliver jo betydeligt større, jo mere vi kommer hen i uddannelsen, og jo mere erfaring vi får med værktøjerne, så vi ligesom selv kan påtage os hvilken som helst opgave det skulle være, om det er at gå ud i produktionen og hjælpe med at få tingene til at køre derude, eller om det er med lige at polere en matrice. Det er jo sådan set ligegyldigt. Med det erfaring vi får, så har vi ligesom også lidt en gulerod i forhold til, at vi en gang om året bliver vurderet på, hvor meget vi har udviklet os. Og med den her kvalifikationsvurdering, vi har en gang om året, så kommer der en økonomisk fordel. Vi får simpelthen en lille bonus på vores månedsløn, og den kører så over hele året, og så kan vi gøre det bedre næste år, hvilket jo er klart med til at motivere til, at man gerne vil gøre det bedre, og man vil gerne vise over for chefen, at man vil sgu gerne, også selvom det kræver, at man tager nogle pisse nederne opgaver en gang imellem. I lærlingafdelingen får man en masse ansvar selv. Jeg synes, det er super fedt, fordi du kan, selvom du laver fejl, så kan du gå hen og spørge en kollega eller en leder om hjælp. Og de er altid villige til at komme og hjælpe dig. Og skoleforløb det er delt ind i, at man starter ud på kun forløb 2 som rigtig værktøjsmager, hvor du starter med 20 uger skole, og derefter så har vi 3 hovedforløb, der varer 10 uger, hvor vi lærer rigtig mange forskellige ting. Vi starter lidt ud med begge værktøjstyper, sådan i stands og form, til vi så kommer til at specialisere i en af dem. Jeg kommer til at specialisere i sådan i stands, for det er den afdeling, jeg er i, herude på Grundfos. Og derefter har vi de 2 sidste, så der også kommer til at vare 5 uger hver. Og den aller sidste, det er jo svendeprøven. Skoleforløbene de er rigtig fede, fordi vi har en masse fede CNC-maskiner,
som vi kan få lov til at stå og lege med, som vi egentlig lidt har lyst til. Derudover så kommer vi omkring en masse andre forskellige bearbejdningsmetoder. Vi får lov til at profilslibe og rundslibe og ja, generelt det her med CNC-bearbejdning, hvor du lidt fortæller maskinen, hvordan den skal gøre. Og vi kan få lov til at fordybe os i det og lege med maskinen. Selvom vi har et værktøj, der står og skal være færdigt om 2 uger, så kan vi stadigvæk godt stå og lege og hygge os med omkring, hvordan skal vi egentlig ligesom teste af, hvordan bliver overfladerne, og hvordan bliver pasningerne egentlig, hvis vi gør sådan her i stedet for det andet. Så det med, at der er fri leg, det er rigtig fedt. Det jeg rigtig godt kan lide ved skolen er, at vi blandt andet får lov til at tegne vores værktøjer selv, og efterfølgende komme ud og fremstille dem ude i værkstedet. Jeg bruger en del tid på at tegne selv i min fritid. Derudover synes jeg, at også lærlingen fra Grundfos har en fordel, når vi skal på skole, for vi skal ikke bruge så lang tid på at lære maskinerne at kende, for de minder rigtig meget om de maskiner, vi har i lærlingeafdelingen. På Grundfos har vi en lærlingeafdeling, hvilket er rigtig godt, fordi man starter ud med ligesindede folk, som der ikke rigtig har nogen kendskab til særlig meget endnu. Men alligevel, så når du kommer længere hen, så bliver du en af dem, der har rigtig meget viden, der kan hjælpe folk i gang. I min egen afdeling har vi et rigtig fedt fællesskab, hvor alle svendene kan gå sammen med selv førsteårslærlingene, der lige er kommet i afdelingen. Og vi kan ligesom gå rundt og lave sjov med hinanden, og hvis der er en, der har en dårlig dag, så kan vi også hjælpe hinanden og ligesom lige snakke eller komme med en kæk bemærkning, der måske får personen til at trække lidt på smilebåndet. Når vi sidder i pauserummet, så er der også rigtig god kemi, så kan vi ligesom alle sammen sidde og tilføje til samtalen, og måske lige der er en dernede for enden af bordet og smider en lille sjov bemærkning, og så sidder alle egentlig og griner. I min afdeling har vi et rigtig godt fællesskab, både på arbejde, men også uden for arbejde. Og det gør, at jeg er glad hver dag, når jeg skal på arbejde. Og så synes jeg, det er super godt, at vi kan mødes på kryds og tværs af vores uddannelser. Om det er til kage, om det er til frokost eller noget helt tredje. Det er lige meget, hvad det er faktisk. Så har vi et godt fællesskab. Hvis du står og overvejer at tage en erhvervsuddannelse, så kom ud og besøg nogle virksomheder. Kom ud og besøg Grundfos og se, hvad vi har at byde på. Som jeg har sagt, har jeg 3 diagnoser. Og det fandt jeg ret hurtigt ud af, at det var skolen ikke noget for mig. Fordi jeg kunne ikke sidde på en bænk og bare høre noget af det ene øre, og så fløj jeg bare ud af det andet. Så derfor er jeg rigtig glad for på en erhvervsuddannelse. Så kommer du ud og prøver tingene, du lærer tingene, du er med i en virksomhed og faktisk være med i det virkelige liv. Og det synes jeg er så fedt. Går du overvejer en erhvervsuddannelse, så er mit bedste råd til dig at tage ud og besøge nogle virksomheder. Find ud af, om du synes, det er spændende, og hvis du synes, det er spændende, så er det jo bare med at komme i gang. Og lad os være ærlige, så er lærlingeløn bare federe end SU.